Velkommen til PDV Google Plot version 6.4. Jeg hedder Per, og det er mig, som har lavet programmet. Her kommer en kort guided tur til selve opsætning og brugen af programmet. I selve opsætningsbilledet er der flere muligheder for at vælge andre ting end standard, men det vigtigste her er, at du får lagt stien til PDV's logs ind, så programmet kan finde dem. Derudover kan du skifte farve på det lille infovindue, som kommer på kortet ved at klikke på farveknappen ud for, hvad det er, du nu ønsker, der skal skiftes. Fontfarven kan også skiftes, hvis det er det. Og markørfarven kan selvfølgelig også skiftes. Derudover er der nogle forskellige andre muligheder. Du kan gemme data som det hedder tabuleret tekstfil, så du kan indlæse den direkte i Excel og lave diagrammer. Du kan vælge, at der kun skal være en melding per dag per koordinat, og du kan finde koordinater ved adresseopslag. Det er en langsomlig affære, så det skal du faktisk kun gøre i nødstilfælde. Og endelig er der noget, der hedder HTML Refresh. Det betyder simpelthen, at HTML-siden, som bliver dannet af det her program, skal indlæse sig selv med mellemrum, for eksempel 30 sekunder. Endelig kan du også gøre det, at du kan vise resultatet af det, som programmet laver i din egen browser, da der bliver dannet en fil, som ligger i samme mappe som programmet her. Så har vi manuel plot, og det er, som det giver udtryk for, at man taster en fra-dato og en til-dato ind, og så får man simpelthen alle de meldinger, der har været på de logs, der har været fra i det her tilfælde den 3. 8. til den 5. 8. på kortet. Tallene på de små markører betyder, at for eksempel der står 1, er der 1 melding bagved, og der står 2, er der 2 meldinger, og så fremdeles. Man kan for eksempel markere med venstre musetast på adresse og postnummer, og så bliver man simpelthen ført direkte over i Google Maps, hvor man kan se sig om i området, og mange af koordinaterne, som leder herover, viser også Street View. Der kommer et eksempel om et lille øjeblik. Som du kan se, er Google Maps rimelig intelligent. Hvis vi bare siger Stenløsecenter, så ved Google Maps godt, hvor det ligger henne. Og her er der så mulighed for Street View ved at klikke i venstre side af skærmbilledet. Nederst på skærmbilledet kan du se en statuslinje, hvor mange koordinater der er fundet, hvornår kortet senest er opdateret, og hvornår sidste melding har været, og hvad meldingen gik ud på. Hvis meldingen er for lang til at stå nede i statuslinjen, så kan man dobbeltklikke på ordene sidste melding, og så kommer der simpelthen en dialogboks op, hvor hele meldingen kan læses i sin helhed. Autoplot er, som ordet siger, automatisk plotning af nye meldinger, der kommer ind. Programmet her, det lytter simpelthen på, om der sker ændringer i PDV's aktuelle log, og sker der det, jamen så læser programmet automatisk meldingerne ind. Og her kan man vælge, hvor mange dage der skal gås tilbage. Normalt så siger man 1, altså det vil sige i dag og i går. Her vælger jeg altså 3 dage tilbage. Kort zoom, det er, som ordet siger, hvor tæt eller hvor langt fra skal man vise kortet. Og så er der forskellige muligheder. Man kan animere meldingen, eller rettere sagt ikonet, og man kan vise med en farve, og man kan få programmet til at
eller computeren til at give et bip, når kortet bliver opdateret. Og nu kan du se, at den seneste melding, den er gået her den 5.8. kl. 01.32, og den er jo rimelig nemt at se på selve kortet. Igen kan man dobbeltklikke på seneste melding ordet og læse den fulde ordlyd af meldingen. Man kan også klikke på selve ikonet og som tidligere markere adresse og postnummer og måske gå ind på Street View for at lige at se, hvordan det ser ud på lige præcis på det sted, hvor koordinatet angiver. En anden mulighed, det er simpelthen at sætte farver på de forskellige meldinger. Her går man ind og siger for eksempel, at aber-alarmer skal fremgå med en anden farve, og hvis man klikker på det lille ikon ud til højre, det flerfarvede ikon, så bliver man lidt ind på en hjemmeside, hvor der står, eller hvor man kan se farverne og deres tilhørende hekskoder, som det hedder. Og så gør man simpelthen det, man kopierer hele hekskoden, og så går man tilbage og danner en parentes og sætter hekskoden ind. Og så kan man sige, jamen jeg vil også se færdselsuheld for eksempel, og det skal være en anden farve. Det kunne passende være blodrød for eksempel. Vi kopierer hekskoden og sætter den ind. Læg mærke til nu, at der kommer en lille pil, og man sætter et lille komma. Hvis ikke du gjorde det, ville det kun være aber og færdselsuheld, der blev vist på kortet. Her ser vi de to meldinger, vil jeg gerne se i en anden farve, og så vil jeg godt se resten i standardfarven. Og de kommer der, som du kan se, der er både blå og blodrøde, og så er det vores lille orange seneste melding, der står og hopper og gør opmærksom på sig selv. Tilbage er kun at sige rigtig god fornøjelse med programmet, og du er velkommen til at skrive i forumet, hvis du har spørgsmål. Det var alt for nu. Hej med dig.